Der er cirka 6 milliarder honningbier i Danmark, og de fleste holdes af biavlere i bisteder. TV Ishøj var i sommer ude i dyreparken for at se på nogle af Københavns Amts Biavlerforeningens bisteder. Bierne er vigtige for bestøvning af mange blomster. De spreder blomsterstøv fra blomst til blomst. Mange af de frugter og bær, vi spiser, er et resultat af biernes besøg i blomsterne. Biernes bestøvningsarbejde er således mange gange mere værd end den honning, de laver. Men hvordan fungerer en bifamilie? Og er det tilrådeligt selv at få sig et bistad i haven? Vi har været med Stein Pedersen, næstformand for Københavns Amts Biavlerforening, ude i dyreparken i Ishøj for at se på bier. Det er en lille smule røg, så de ved, vi er her. Hvad sker der, når du giver dem den? Så fylder de sig med hånden. Så kan de ikke så nemt komme til at stikke. Så det kan vi love af. Hvor mange bier er der nede i sådan en bistad? Her er der nok ikke mere end 20.000 i den her. Den er jo ikke helt ubygget endnu. Den er kun 3 uger gammel. Det er jo en sværm, vi har sat i her for 3 uger siden. Aha. Og hvordan er sådan en familie opbygget? Den er jo opbygget med en dronning og en masse arbejdere, som også er hundbier, men som ikke kan ligge befrugtet af. Vi kan se, om vi kan finde dronningen. Det kunne være meget sjovt. Hvordan bestemmer de egentlig, hvem der skal være dronning? Det er jo en speciel foder, de får. Celebre Royale. Den får de hele, den hele i sin puppestadium. Hvorimod de øvrige bier, de får det kun lige fra de første 2-3 dage. Og så får de ganske almindelige bifoder. Men er det en vilkårlig bi, de vælger ud? Ja, de bygger jo en dronningcelle. Se, der går hun. Hvor går hun? Du ser, hun er meget længere. Det er den store flot dame. Ja, med den blå der. Ja. Hun er også en dygtig dame. Se, alt den yngel, hun har lavet. Det er hende, der står for hele yngel. Det er hende. Hun lægger 2-3.000 æg om dagen. Så hun laver heller ikke andet. Hun bliver pusser og mad. Er de der bier nye, eller hvordan? Bierne nye? Nej, det tror jeg ikke. Det er dem, hun har sværmet sammen med dem her for 3 uger siden. Men det er alle de nye bier, de kommer her. Det er det, der er inde under det hvide, det ja. Der er øgenproduktion. Ja, og det ligger. Hvad er det, de har lavet med dem? Er de kapslet inde? Ja, vi kan se de helt bitte små her, de ligger her. Fra det første æg er lagt, så går der 3 uger, så kryber der en fuld færdig bi ud. Og det er hundbier alle sammen, det, eller hvordan? Nej, der er også hanbier. Nu har vi ikke set nogen endnu. Se, flot yngleje her. Altså, det er hele. Og hvad laver så alle de bier, der sidder oven på det der yngleje? De holder den varm. Se, der går en hanbi, en drone. Hvordan kan man se, at han er en han? Han er meget, meget større. Og så kan han ikke stikke. Nå, han kan ikke stikke. Det er derfor, du kan tage ham på den måde. Hvad bruger man så hanbierne til? Ja, dronningen skal jo befrugtes, men det bliver hun kun én gang i sit liv. Cirka 8 dage efter hun er født eller udklækket, så går hun op i luften og bliver parret med en 6-7-8 droner. Det er jo sådan, at her ved middagstid, så samles alle dronerne på et eller andet, det man kalder en droneplads. Og så herover middag en times tid senere, så går de ubefrugtede dronninger på vingerne og finder den plads, hvor de bliver befrugtet.
Og lykkes det hende så ikke at blive befrugtet med det her 5, 6, 7, 8 stykker samme dag, så gentager hun. Og så har hun jo siddet nok til flere år. Sådan en dygtig dronning, hun kan ligge op til 150.000 æg om året. Bare ved at blive befrugtet de få gange der? Hun blev kun befrugtet den ene gang i sit liv. Ja. Hun kom ikke ud at flyve før, at hun eventuelt sværmer sammen med familien. Det har hende her gjort. Men bruger man så ikke handen til andet, altså dronerne? Det gør man ikke, nej. De er nogle dyrs. Drenge har gået, det koster en 4-5 bier at passe sådan en drone. Men så er der heller ikke ret mange handbier i et bistad? Der er 300-400 stykker. Ej, det er det sikkert ikke i den her jo. For den er jo ikke kommet så langt. Og mange tusind hundbier? Ja, det er. Når det er fuldt udviklet, så er den op på 60.000. Se, er flot. Det er virkelig en dronning, der vil. Det er alt yngre, der sidder derinde. Men hvad laver så alle de andre hundbier, udover at de passer yngre? Altså de første 3 uger efter, at bien er klækket, der har den husarbejde, altså de første 2 dage, der er den pussebi, det vil sige, den går og renser op, der hvor den ynglen er kommet ud, renser og gør den klar til en ny. Og derefter så bliver en ammebi, så går den og passer, sørger for mad til alle de nye bier. Og så efter 18 dage, så bliver en vagtbi. Det er dem, der sidder herude og passer på. Hvad er det, de passer på? At der ikke kommer andre bier ind og stjæler deres mad. Det er jo sådan, at hvis sådan en familie dem bliver for svag, så kommer de andre og røver maden fra den. Så de skal have. Og hvad er den næste funktion, så når de er færdige med at være vagtbier? Så bliver de trækbi. Så går de ud efter honning, nektar og pollen. Det er blomsterstøv. Det er det allervigtigste til bierne, til bieynglen, til at leve af. Su, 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 lille bi omkring. Sid i blomsten som en dronning. Su, den søde, søde honning. Su, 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 lille bi omkring. Jeg skal se honningtavlen, om der er nogle fyldte honningtavler i den. Det er jo et sted, der er fuldt udbygget. Der er cirka 1.000 bier i den her. Den anden derovre, det har jo haft så travlt med at lave formere sig, så de har jo ikke haft tid til at samle så meget honning endnu. Vi prøver at se. Der går hun sørme også at lægge æg her. Og hvor er hun her? Ja, du kan ikke se. Nej, jeg kan ikke se. Nej. Er det en han, den store basse der? Drone. Det kan ikke stikke. Det kan ikke stikke, nej. Det er en dejlig honningtav. Når sådan en honningtav den er fyldt helt op, så er der cirka 4 kilo honning i den. I en enkelt tavle? I en enkelt tavle, ja. Det er utroligt, så produktive de er. Ja. Hvordan finder de egentlig ud af, hvor de skal flyve hen og hente deres? Ja, det er jo den der dansesprog, de har. De danser jo på tavlen og fortæller ordet, at de skal flyve ind. Det er jo lidt svært at forklare. Men de kan præcist ved hjælp af noget dans og sådan noget fortælle de andre, hvor de skal flyve hen. Lige bestemt. Men der er jo ikke stor forskel på den anden. Nu er jo her honning oppe i den øverste. Så når til den har fyldt den helt med honning, så bliver den helt på sejlene, hvidt over det hele. Ja, jeg kan se, der er en lille del, som om der er meget honning. Og det er der også her, ja. Ja. Men det er dejligt med sådan et vejr, så er de jo fredelige og nemmere med at gøre, jo. Kan man
man godt have sådan en bistad hjemme i sin have? Det kan man sagtens. Du kan se, hvor fredeligt det er. Der burde faktisk stå sådan en bifamilie i enhver have. Hvorfor det? Så får ikke vi bestøve vores frugttræer. Har du selv en hjemme i din egen have? Ja, jeg har kun en i øjeblikket, men ellers så er han 3-4 stykker. Hvad siger naboen til det? De siger, det er dejligt. De har skældt mig ud over, før jeg har flyttet dem. Men det er skyldes, at min kone hun ikke kan tåle at blive stukket. Så skal hun på hospitalet, så er vi nødt til at reducere det lidt derhjemme. Men er det ikke, ja, er det ikke farligt? Bliver man ikke tit stukket, når man har sådan et bistad? Nej. Jo, når man går og råder i den, men nu kan jeg se her, de er jo fredsommelige. Ej, nu er de meget fredelige, dem her, det må jeg sige. Vi gør dem jo heller ikke noget, så der er ingen grund til, at de stikker os. Og bier stikker kun, når man gør dem noget? De stikker i selvforsvar, ja. Så det er ikke dem, vi kan se om sommeren, som kaster sig over vores kød og vores saftevand, når vi sidder ude og spiser? Nej, det er vepsen. Sur, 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 lille bi omkring. Så med dit rige bytte hjem til cellen i din hytte. Sur, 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 sur i lystig ren. Hvis nogen skulle være interesseret i selv at få sig et bistad eller bare høre mere om biernes liv og levned, så er de velkomne til at henvende sig til Københavns Amts Biavlerforening, hvor man meget gerne vil fortælle om bier og lære nye biavlere op.